Hej YouTube, GamerNicket her. I dag skal vi spille Railroad Tycoon 3. Prøv at se det. Så er vi en vogn med. Et jordskæl! Ah! Wow. To is på en gang. Og det har jeg aldrig været før. Two
Endelig får vi et langt tog. Jeg giver nogle penge. ...125. Han giver godt det her tog. Han giver godt. Der er en, har vi Tokyo jo. Jo. Hvad? Hvor penge har jeg? Her er jeg. 3.000 et eller andet. Hvor er mig? Der er en domtaget. Fuld 4 spring. Skal vi herned? Den er der vand. Hamamatsu. Fuji. Okay, der ikke der skal til at gå ud på. Sæt dig i gang.
Snyder mange penge. Ja. Jeg har ikke fået ret mange mere. Jeg tror lige, jeg får lidt op til at køre. Hvis du ikke var hende om.
Mal schauen.
ikke spille det om igen. Du arbejder hårdt nu. Ja, ja. Det arbejder hårdt. Og har fortjent det bedste. Nej,